Goddag alle sammen. Hvad er klokken egentlig? 16.08. Klokken den er 4. Og jeg har sindssygt ondt i nakken, så jeg har ikke rigtig fået filmet noget lige nu indtil nu. For jeg har egentlig bare ligget og slappet af i sofaen og fået redigeret og fået lagt det op for sent og alt muligt. Det er pis godt. Men lige nu er vi på vej ned, mig og Matteo. Vi er på vej ned for at få noget. Jeg tror det blæser rigtig meget, så vi vender tilbage om lidt. Skal lige se om der er nogle grinerne ting herinde. Det var, at man skulle købe noget nyt fotogear herinde. Noget blitz og sådan noget. Noget lys. Så kan man sådan gå rundt med den og så optage lidt med den. Det er mega smart. Der ligger en guitar. Prøv lige at spille. Det kan jeg ikke med min tommelfinger. Var den stemt? Ja. Kunne du ikke trænge til sådan en der? Ja, hjernetræner. Tror du ikke det? Nu er det lige pludselig blevet aften, og vi er på vej ned til, var det Fakta eller Slikparadis? Fakta. Fakta, okay. Slap nu bare af. Okay, vi går ikke i Slikparadis, vi går i Fakta for at købe slik og cola og rigtig drengerøv. Så skal vi op og spille mere Pokémon. Spille Pokémon hele dagen, faktisk. Sådan et eller andet, der hedder Pokémon Uranium. Så det skal jeg bare spille mere af. Det er derfor, de her vlogs er så sindssygt kedelige, det er fordi, jeg begynder at spille Pokémon. Men det må I tage jer af. Det skal nok gå over på et eller andet tidspunkt. Men nu skal vi i hvert fald ned og have noget slikki. Og noget koli. Og så skal vi op og spille Pokémoni. Jeg skulle lige til at sige Pokémoni, men du sagde det. Ja. Jeg er hurtig. Nej. Jo. Og skal vi ikke lave timelapse? Nej, jeg gider ikke. Jeg skal bare gå. Jeg har ikke tid til timelapses. Skynd jer over vejen, der kommer en bil. Jeg håber godt nok ikke, at mit kamera er gået ud for strøm. Jeg har kun 5% på. Heldigvis så har jeg sat det ene batteri over, men chancen for at få filmet meget mere i dag, det ved jeg sgu ikke hvad. Om der er flere? Ja. Kommer lige en faktahaul. Rejsalat til en anden dag. Til morgen. Slik og cola. Det var den faktahaul. Jeg håber, I er nødt til med. Og jeg vil slutte af vloggen her for i dag. Vi sidder og ser Landmand søger kærlighed. Det er ret drengerøv. Jeg tror ikke, jeg får filmet mere i dag. Men tak fordi I så med alligevel på den korte vlog her. Hej hej!